Elegance og stil kender ingen alder, specielt ikke for kvinder over 50, som udstråler klasse og raffinement i hver bevægelse. Men hvad ligger bag denne uanstrengte elegansen, som nogle kvinder tilsyneladende er født med? I dag afslører vi 25 eksklusive stylinghemmeligheder, som elegante damer fra overklassen helst holder for sig selv. Lad dig inspirere og lær, hvordan du kan løfte garderoben og fremtoningen din til et nyt niveau. Først kvalitet frem for kvantitet. Sand elegance viser CEO investerer i færre, men højkvalitetsplak. Stof som silke, cashmere eller fin bomuld føles ikke bare bedre, de varer også længere og bliver vakrere med tiden. I stedet for at have en overfyldt garderobe med mange billige plak, lønner det sig at investere i tidløse klassikere. Zweite perfekt pasform. En perfekt pasform er alfa og omega. Klæder som hverken er for trange eller for løse, fremhæver figuren og giver et velstelt udseende. En godt skræddersyet blazer eller bukse kan gøre underværker og give en umiddelbart elegant silhuet. Tredje foretræk neutrale farver. En garderobe med neutrale farver som beige, creme, marineblå, svart og hvidt giver grundlaget for utallige kombinationer. Disse farver ser sofistikerede ud, kan let kombineres og passer til enhver anledning. 4. Minimalistiske smykker. Delikate smykker understreger elegansen uden at virke overdrevne. Små perleøredopper, tyne guld- eller sølvkæder og enkle ringer giver subtile, men effektive detaljer. 5. Silkesjal som blikfang. Et kvalitets silkesjal er et alsidigt tilbehør, som tilfører farve og struktur til et enkelt antræk. Enten det bæres løst rundt halsen, som hårbånd eller festet til væsken, ser et silkesjal altid elegant ud. 6. Vælg klassiske håndvæsker. En klassisk, godt lavet væske i neutrale farver som svart, brun eller beige er et uundværligt tilbehør. Den bør være funktionel, men også stilfuld og komplettere antrækket. 7. Elegante, komfortable sko. Sko med middels hæl, som pumps eller elegante loafers, er ideelle. De giver komfort, men er samtidig stilige og tilfører looken et snev af raffinement. 8. Diskret, naturlig sminke. Naturlig sminke fremhæver skønheden uden at se kunstig ud. En let tonet dagcreme, lidt mascara og en diskret læbestift er ofte nok for at se frisk og velstelt ud. 9. Velstelte hænder og negler. Vakre, velstelte hænder og negler er en vigtig del af helhedsindtrykket. Klassiske neglefarver som nude, rosé eller fransk manikyr ser altid elegant og tidløs ud. 10. Tidløse frisyrer. Klassiske hårklipper, som er enkle og style og som passer ansigtsformen, fremhæver udstrålingen. En velplejet kort frisyre eller mygge, lange bølger passer ofte godt til en elegant stil. 11. En vester i gode basisplak. Basisplak som en højkvalitets hvidt skjorte eller en elegant bluse er alsidige og kan kombineres på mange måder. De danner fundamentet for en stilfuld look. 12. Cardigans og blazere. Godt skræddersyede blazere eller fine cardigans giver struktur og elegance til ethvert antræk. De er specielt uundværlige i køligere vejr. 13. Brug klæder, som fremhæver dine fordeler. Find snit og modeller, som viser frem dine bedste sider. For eksempel at fremhæve midjen eller mygt markere skuldrene for at forbedre silhuetten. 14. Mindre mønstre er mere. For mange iøjnefaldende mønstre kan virke urolig. Diskret mønstre eller ensfarvede plak giver et tidløst og elegant indtryk. 15. Kombinerer ulike teksturer. Læg med materialer som silke, cashmere eller lin, for at skabe dybde og gøre antrækket mere interessant, uden at overdrive. 16. Brug kvalitetsbælter. Et pænt skinbælte i klassisk farve kan fremhæve midjen og tilføre antrækket et raffineret præg. 17. Stil skoene dine regelmæssigt. Rene og blanke sko er et tegn på stilbevidsthed og efterlader et varigt indtryk.
Bejdre harmoniske farvekombinationer. Vælg farver, som passer godt sammen for et balanceret helhedsindtryk. Undgå for mange skarpe eller uforenelige farver side om side. 19. Brug en diskret duft. En let og delikat parfume fuldfører stilen og efterlader et behageligt indtryk uden at være påtrængende. 20. Hold klærne i god stand. Det er essentielt at altid sørge for, at klærne dine er rene, godt pressede og uden skader som hul, løse tråder eller flækker. Når klærne dine er godt vedligeholdt, sender det et signal om, at du tager vare på dig selv og værdsætter kvalitet. Invester i en god strykkerjern eller dampjern og lær dig teknikker for rigtig vask og opbevaring af plaggene dine. Dette vil ikke bare forlænge levetiden til klærne, men også sørge for, at du altid ser velstillet og professionel ud, uanset anledning. 20. Første tag vare på kroppen din. En sund krop og hud er fundamentet for en elegant fremtoning. Regelmæssig hudpleje, tilstrækkelig søvn, et balanceret kosthold og nok vandindtag giver en naturlig glød, som gør, at du stråler fra indsiden. I tillæg er velstelte hænder og negler vigtige. De er ofte de mest synlige detaljerne og siger mye om personlig hygiene og stil. 20-togene sætter accenter med specielle tilbehør. Personlige og genomtænkte tilbehør kan gøre hele forskellen i et antræk. En elegant klokke for eksempel er både praktisk og stilfuld og signaliserer tidløs klasse. Iøjnefaldende ringer eller et unikt silkesjal kan give antrækket en distinkt personlighed og gøre, at du skiller dig ud på en subtil, sofistikeret måde. Vælg tilbehør, som harmonerer med resten af garderoben, og som du virkelig føler dig komfortabel med. Det handler om at udtrykke dig selv med stil uden at overdrive. 20. Undgå for mye glitter. I hverdagslivet er det ofte mere elegant at holde sig til et rent, naturligt udseende frem for overdrevne smykker eller prangende detaljer. Glitter og stærke, blinkende elementer kan fort virke overvældende og tage fokuset bort fra personligheden din. Når du vælger tilbehør eller makeup, sats hellere på subtile og tidløse elementer, som fremhæver din naturlige skønhed. Dette giver et indtryk af selvkontrol og god smag, noget som i sig selv er svært elegant. 20-4. Pas på proportionerne. Rigtig balance mellem tætsiddende og lystsiddende klæder skaber harmoni og kan få dig til at se slankere ud. 25. Udstrål selvtillid. Den vigtigste stilfaktoren er holdningen din. En rak ryg, et selvsikkert smil og indre udstråling gør dig virkelig elegant. Elegance og stil er ikke tilfældigheder. De skabes gennem bevidste valg, høj kvalitet og selvtillid. Med disse 25 styling-hemmelighederne kan du løfte garderoben og fremtoningen din til et nyt niveau, enten du er over 50 eller bare sætter pris på tidløs elegance. Husk, at ægte skønhed stråler indenfra og forstærkes af din holdning og udstråling. Invester i dig selv, vælg klæder med omtanke og nyt at føle dig stilfuld og tryg hver dag. En elegant rejse har netop begyndt.